Hej, jeg hedder Lone, og jeg er bibliotekar ved Herning Bibliotekerne. Jeg vil anbefale dig at låne digitale magasiner, og dem kan du finde på tjenesten eRegion Global. Magasinerne har tidligere været på RB Digital, men nu kan du altså finde The New Yorker, The Economist, Spis Bedre, samt en række andre danske og udenlandske magasiner på tjenesten eRegion Global. Du har fri adgang til at låne magasinerne, når du er oprettet som låner ved Herning Bibliotekerne, og bor i Herning Kommune. Rigtig god fornøjelse.